Nu har jeg åbnet det her ark. Det ligger inde på jeres mappe. Hvis man bruger den her mappestruktur, som jeg har sat et link op, så ligger det altså inde under BIM-projektering. Og inde under BIM-projektering ligger der dokumenthåndtering, og inde under dokumenthåndtering, der ligger der så et Excel-ark, som hedder dokumenthåndtering. Og der har jeg lavet en ændring, dem jeg måske har set eller brugt det, der er der en ændring. Nu er der tegninger og modeller, det her. Så lige så snart man er inde i CAD og laver tegninger, der laver jo ret mange af, så er det herinde, det foregår. Lige så snart man laver andre dokumenter, så er det herinde. Og der er jo så nogen, der har spurgt, om man kan ændre i det her dokument. Og ja, det kan man. Hvis man går ind under koder, så har jeg markeret noget med grønt igen det her. Der kan man sige, at det er måske det, jeg helst vil have, man bare lige ændrer. Lige så snart vi er over i at ændre alt det andet herovre, så kræver det ikke en speciel viden, men det kræver, at man lige ved, hvad man gør. Hvis man udfylder de grønne felter her, jamen, så kan man skrive hvad som helst. Og de grønne felter, der ligger en tabel herinde, og hvis man holder sig, man skal ikke begynde at skrive hernede. Hvis man kigger, hvis man nu markerer hele den grønne tabel, så kan man se, der står udarbejde af. Det står der i øvrigt også derovre. Og det er fordi, man kan sige, hvis man gerne vil vise, hvem der har lavet det her dokument, jamen, så kan man jo skrive, hvem der har udarbejdet det. Og så er der nogle initialer, og de initialer, de står derovre. Og hvis jeg markerer den, så står der initial. Så der er altså noget data, der ligger til grund herinde, og her står der navn. Så I kan se, der ligger sådan forskellige ting. Så hvis jeg skrev noget hernede, så vil det ikke komme med i skemaet, når man bruger det. Og det hænger lidt sammen med sådan, at når man går ind her, og for eksempel, hvor du vælger udarbejde af, jamen, så vil den tage udgangspunkt i den liste, der ligger derinde. Og så vil sige, så står der det, som man taster ind i koden der. Så man skal ikke selv sidde og gøre det, det får man er sikker på at lave det samme, undgå fejl og så videre. Så hvis man har nogle navne herinde, så skriver man det derinde, og så retter man. Så er der jo nogen, der finder ud af, at de kunne godt tænke sig at udvide det her med et eller andet. Og det kan man altså også godt gøre. Så hvis der er et eller andet, man finder ud af, at man vil udvide af det her, så kan man gøre det på den måde. For eksempel, hvis man nu tager entreprisetyper, så kan det være, at man vil vælge en anden, der er en anden entreprisetype, man vil have lagt ind. Hvis man ved nogenlunde, hvad nummer det er, så kan man gå ind og sige, marker her. Så markerer, og det skal være inde i den her. Det hjælper ikke noget, man skriver hernede. Fordi det er stadigvæk, der ligger en liste, der er til grund for det her. Så hvis man gerne vil have en entreprisetype ind, så kan man markere heroppe, højreklik, og så kan man sige insert, og så rykker man nedad, så udvider den denne her. Så man kan altså godt gå ind og udvide den her liste og skrive sit eget ind. Så man kan arbejde videre med det der. Men man skal bare sørge for, at det ligger inden for de her rammer, der er her. Og så vil det kunne vælges, når man går ud i det her skema her. Så det var lidt lige om det. Det var altså tegning og modeller. Og det er sådan, hvis jeg lige går hurtigt igennem, så er der nogle data heroppe. Nogle data, som skal udfyldes, kan man sige. Og nu har jeg udfyldt et virksomhedsnavn, og det altså jeg synes, at ligesom når man går ind på KEA, så er det ligesom måske i virksomheden. Det gør det lidt nemmere for os som underviser. I skal ikke tænke så meget på jer selv. I skal tænke på, hvad er nemt for os at finde ud af, hvem I er. Og jeg, før i tiden, der kaldte jeg alle mulige tegnestuenavne og sådan noget. Det er fint nok, men hvis jeg skal ind og finde jer et eller andet sted, så kan jeg som godt lide, at det ligesom er brugbart for mig. Altså det vil sige en søgemulighed. Det gør jeg også, at jeres projekt-ID, det er ligesom låst fast. Så hvis det er anden A-gruppe 4, så er det ligesom det, man skriver. Man kunne udvide denne her og sige, at anden A-gruppe 4, den kan jo eksistere også til næste år. Og hvis man vil sige, at det er lige præcis den anden A-gruppe 4, som der er i år, så kunne det hedde Autumn 19. Og så har man anden, Autumn 19, anden A-gruppe 4, som lige præcis kun vil eksistere i det her semester. Alle andre semester, der vil det ikke. Og det er også lidt det, I bruger, når I lægger dem op i skyerne. Og det er simpelthen for, at jeg kan gå ind og se, fordi hvis jeg ikke har en eller anden metode, så kan jeg ikke fjerne projekterne. Alle de syvende semester projekter, eller fjerde gamle, alt for gamle projekter. I kan jo selv se, hvor mange projekter, der ligger derinde. Så den der, det er jo sådan set bare semesterbeskrivelsen, der er der, ikke? Hernede, der har I hvilken versionsdato. Hvis I retter, så kan man jo rette datoen herinde, hvis der bliver udgivet noget. Første udgivelse har vi her, den er udarbejdet af. Og der kan man jo sagtens gå ind og sige, jamen denne her, nu er det normalt en, der opretter en model. Og det kan godt være en, der har udarbejdet den. Men det kan godt være, at man synes, der er en vis form for fællesskab i den her model. Og så kunne man jo godt gå op og sige heroppe, fælles. Man kan også kalde den gruppen, altså gruppens navn, hvis man vil det. Og så kan man jo skrive fælles her. Og hvis man gør det, så vil det være, det kan også være, hvis man nu siger det anden af, gruppe 4. Der vil være det. Jamen så kunne det stå her, anden af, gruppe 4.
Det fremgår måske af et andet navn, så man kunne bare sige heroppe, behøver vi at gøre andet end det er bare gruppe 4? Fordi af projektidé, der fremgår det også, at det er det. Så når jeg så går herned, så kan man jo så sige, jamen, hvem er det, der er udarbejdet af? Og så kan jeg jo gå ind og sige, at det er gruppe 4. Så I kan gøre det fuldstændig, hvad I vil, når det er det her. Nej, ikke som det er der. Jo, det kan du godt, men så skal du skrive dem herinde. Så skal du jo til at skrive to initialer, og så skråstreg initialer, eller hvad du vil. Ikke? Så det kan du godt, men der bliver mange kombinationer, ikke? Hvis du skal have dem alle med. Men det vil man kunne. I kan gøre fuldstændig, som I vil der. Dokumentform. Grunden til, at det her, det er jo ikke en decideret... det har ikke så meget med selve A104 at gøre. Det har noget at gøre med, at den udskrift, jeg gerne vil have til sidst, der vil jeg gerne vide, er det en tegning? Og en tegning, der tænker jeg på, det er en, der er udarbejdet i PDF, eller man har siddet og tegnet på et eller andet, og så scannet ind og lagt ind i et PDF, eller hvad det nu kan være. Ikke? Men det har i hvert fald en eller anden form for tegningshoved. Så det kan jo også være en skitse, I har lavet, som I så smider ind. Og det kan jo smides ind mange steder. Det kan være en PDF, men det kunne sådan set også være et hvilket som helst andet dokument. Der. Så en eller anden form for selvstændig tegning, skitse, kunne der måske også have stået. Ikke? Så har vi, og det er jo lidt svært, når vi nu arbejder med modeller, hvor alle sheetsene ligger inde i den samme model. Så har de jo den samme filnavn. Men ved at sige sheet i model, så kan jeg gå ind og styre det her, sådan så jeg får en udskrift, så jeg får et nummer på det her sheet og et navn på det her sheet til modellen. Og det vil jeg kunne gøre der. Det I kan se herovre, der står daglykke E og bygningsmodel. Det er det eneste, der sådan set er menneskeligt forståeligt på hele det ark. Eller det. Og det er jo heldigvis, at man kan sige, at Bips har fundet ud af, at man må sådan set godt have et dokumentnavn også i sin filnavn. Og det gør det sådan en lille smule nemmere. Så her der har jeg en bygningsmål, her har jeg en terrænmodel, det er jo typisk noget, det I skal oprette. Og så har jeg begyndt at lave de her tegninger, møbleringsplan, kloakplan, brandplan, whatever I nu har derinde af. Så går jeg videre, hvad er det for en indholdstype her? Og der kan man altså, det har noget med sorteringen at gøre. Man kan sige, hvor ligger det henne, hedder det, hvor skal det ligge henne i hele det her hierarki, hvor man har sine mapper, og der kommer den her altså til at ligge under model. Det gør de faktisk alle sammen. Det hænger lidt sammen med, hvad der bliver skrevet ud herovre. Så hvis man opretter et projekt, så kan I se projektet, altså det fysiske projekt, så kan man se, hvor det kommer til at ligge henne. Er I med på, hvad jeg mener? Hvis jeg nu tager sag daglykke E, sagsnavn, så kan I se, begynder der at dukke noget op der. Kan I se, det samme står der A4 der. Står der A4, projektforslag, ikke? Dobbeltklikker på A4. Så kan I se her, så står der C7. Så går jeg ned, C7, det er geometri. Og så ligger det under C7-2. C7-2 model. Så den fortæller faktisk, hvor dokumentet ligger hen. Nu sagde jeg, hvis jeg skulle lægge noget, kunne jeg jo give en streg eller en hashtag foran, for at sige, at der viser, at der er noget. For det er jo ikke alle de her mapper, det er jo fuldstændig galimatias, hvis man skulle... Husk alle de her mapper hele vejen ned, ikke? Og det bliver jo endnu værre, når man sådan kigger, deler op i tre projekter, tre faser. Ikke? Derfor kan man sige, at det bliver lagt ind på den måde her. Så ved man også, hvor det er. Og det bliver altså styret af nogle af de her parametre, man lægger ind. Og for eksempel er det her model. Så ved jeg, at det her model, den bliver lagt i den mappe. Så er der selve fasen. Det er også ret vigtigt at vide. Også at sige, hvad er fasen? Og der står parentes A4. Det er en kode, der kommer ind i den fil, navn eller tegningsnummer, der er. Så er der entrepriser-type. Det har jeg ikke. Det har jeg jo først, når jeg begynder til entrepriser. Der kan man gå ind og vælge, hvilken entrepriser-type man er. Men så kommer det faktisk også ind i. Og inden da, der er det ikke den samme model, I arbejder i. Fordi der vil I allerede der have gemt denne her som myndighedsfase. Og så vil I tage en backup af den, og så arbejder jeg videre med en fælles model eller noget videre, som jeg arbejder med i det videre forløb. Så... Den venter man lidt med. Så er der vidensområdet, man kan lægge ind. Og der er det arkitektur, det hedder K01. Der er noget kort og landmål, der er inde her. Og så er der noget K18, som er afløb og sanitet. Den, der hedder K18, den står ikke i PIPS. Så jeg var lidt på den, tænkte, det var da... jeg savnede et eller andet. Så når jeg går hen og kigger her, så jeg, at der var alle dem her inde i BIPS, sikkerhed og arbejde, så tænkte jeg, hvor ligger jeg nu alt det der med afløb og sanitet at gøre? Hvor ligger jeg det henne? Og det kunne jeg sådan set ikke finde ud af. Mekaniske installationer, ja det ved jeg godt, det har meget med varme for eksempel at gøre, og det har med ventilation at gøre, alt det der sådan lidt er mekanisk. Der tænkte jeg, det er vel ikke der, man lægger afløb.
Så er der konstruktioner, det vil jeg heller ikke. Så jeg kiggede derned, og jeg kunne ikke finde noget. Og da jeg ikke kunne finde noget, ikke noget, der gav mig mening, så tænkte jeg, at jeg laver en K18. Det kan man vel ikke forbyde mig. Så jeg udvider, så jeg har lavet en, der hedder afløb og sanitet. Det kan I også gøre. Altså, BIPS er jo kun en idé til, hvordan man gør, og hvad I så bygger på, det er jo fint nok. Så den er altså ikke at læse om nogen steder, men den er kommet med ind i her, fordi jeg synes, det giver mening. Med en K18. Hvis man så går hen her, så kan man se sheets. Det kan være valgfrit. Der kan man sige, jamen, etage. Jamen, nogle gange er der nogen, der gerne vil vise, at det er første salen, fordi jeg har både en møbleringsplan, stueplan og første sal, og så kan jeg jo vise det på selve tegningen. Og det kan I også gøre. Hvis I, der er også forskellige måder at betegne etager på. Og hvis man vil bruge bare 1, 2, 3 eller 0 for det nederste og så videre, jamen så kan man lave om på dem her. Så det gør I også, hvad I sådan synes, der giver mening. Det her kunne jo være et aftalegrundlag, man laver i en form for CAD-manual. Så når man går ind og projekterer, så skal vi ikke bruge den her måde at betegne vores dokumenter på. Og så kan man jo lave hele systemet om, hvis man vil det. Så er der et løbenummer, det kan jo være meget godt. Grunden til, at jeg gerne vil have løbenummer, hvis man nu siger, at man går ind og laver et sheet, og vi har mange snittegninger, et eller andet, af nogenlunde, der illustrerer det samme måske. Jamen så vil den jo, når man laver en ny inde i Revit, så vil den tælle op. Og hvis det her løbenummer ligger til sidst, så vil den automatisk tælle op, når man laver et nyt. Det ved jeg ikke, jeg har lagt mærke til. Den giver automatisk nummer. Det gør så, at behøver jeg ikke taste noget ind, fordi den tæller selv op. Og så er løbenummer faktisk ganske udmærket idé at have med. Ja, derind. Især for de ting, der hedder det samme. Så er der farvemodel. Det er filtype, der er i det der. Og det kan man sige, men det er jo ikke en farvemodel, når det er et sheet. Nej, men den ligger inde i en farvemodel. Det er rigtigt, den skal nok ikke med som koden, og det skal den heller ikke, fordi det er cheat, og det kommer den heller ikke. Så om man ikke skrev noget her, nu kan vi jo lige lade det stå for at se, det er muligt at tage fejl, at den kommer med. Hvis den gør det, så skal den stå til ingenting, fordi det her, det er jo... ja, nu kan I se, nu bladrer jeg. Og når jeg bladrer her, så kan jeg jo ikke se, hvad det er, jeg har med at gøre. Så det kunne jo være en god idé at sige, hvis jeg skal kunne se, hvad jeg har med at gøre, så stiller jeg mig måske her, og så går jeg op. Her, og så går jeg op og frøs rode. Og så, når jeg så bladrer, så bliver jeg overskrevet. Hov, det var lige en tand forkert. Frigør rode, så det kan godt være der, jeg skulle stå måske, og så frøs rode igen. Fordi så bliver... Så når jeg bladrer herover, så kan jeg stadigvæk se, hvad det er, jeg har med at gøre. Ikke? Det var det med farvemodel, der er her. Og der kan vi se, at det her det er jo tegninger, der ligger både i den og den. Så er der Revit 20, fordi, og det er også noget, jeg har fundet på, fordi det er ret irriterende, synes jeg, når jeg ser en Revit-fil. Er den lavet i en version, der er nyere end den version, jeg har, så skal jeg ikke dobbeltklikke på den, for så hjælper det ikke noget. Er den lavet i en version, der er ældre end den version, jeg bruger, så skal jeg vurdere ved at opgradere denne her, for det tager tid. Så allerede der kan jeg sortere. Jeg vil også kunne sortere og finde, hvad jeg vil lige have alle mine Revit 19-filer samlet. Så søger jeg bare efter Revit 19, bum, så har jeg alle Revit 19-filer. Så man kan søge det, når man nu skal af det her. Og det er sådan op i A360, der er det også sådan, at man kan ikke have projekter liggende, både til Revit 19 og 20. Det er afhængig af den version, man arbejder i. Så det skal man allerede ret tidligt være enige om i gruppen. Hvad er det for noget version, og hvilke programmer bruger man? Når vi så er færdige, næsten færdige med at udfylde det her, nu er der ikke revisionsnummer herinde, det er ikke så tit, I bruger det, fordi der er ikke så meget, I sender ud. Men man kan jo sige, hver gang I har vist og verificeret en tegning og fået den godkendt af bygherre eller os, jamen så kunne man lave en ny version. Fordi der kommer jo nogle ændringer. Så har den, og det, ofte er det sådan, man laver en ny version, når den er kommet ud, eller sendt ud af huset. For når noget er sendt ud af huset, så kan vi ikke kommunikere sammen, hvis vi ikke ved, om de har den samme version. Så derfor er det meget vigtigt, at versionsnummerne er derinde. Der er et versionsnummer, det er til intern. Og så er der revision, officiel revision. Det er det, når det bliver sendt ud af huset, så er det vigtigt, at man har denne her. Så det er meget, denne her, den er vigtigere end denne her over. Den kan I måske godt droppe, men den der, den er vigtig. I ser også de filer, jeg lægger op, kalder jeg som regel R0, R1 og så videre. Det er den måde, jeg også lidt styrer af den sidste nye, jeg er færdig. Produkt ID i filnavn. Det er noget, man styrer med et ettal eller ingenting. Så hvis man går op og så siger, om der er produkt ID... så kan man se, så sker der noget herovre. Nej, produkt-ID, det er nu, jeg er godt nok produktionsmand, men alligevel. Projekt-ID, det er det, der står her, ikke? Skal man have det ind i navnet,
så sætter man det her. Vil man have det menneskelige faktor med ind i, og sige, at jeg vil gerne vide, hvad det er for noget, så er det en god idé at sætte et tal herover. Så ofte har jeg, I kan se, at jeg har præudfyldt den, ofte synes jeg, det er en god idé at have begge dele med. Man kan diskutere, om man i sine sheets vil have det her med. Det fremgår jo af det her over. Så det er jo frit for jer at så sige, jamen det fremgår jo af rigtig mange ting, så hvor mange gange skal jeg gentage mig selv? Og så kan man måske sige, så gør man sådan. Også fordi de her navne, de er jo sindssygt lange, ikke? Og nu har jeg ændret på det tegningshoved, i hvert fald dem, der bruger den template, jeg har lagt op. Fordi hvis man bruger en NCI, så kan det ikke være der. De har bygget det forkert op, så de her navne, de kan simpelthen ikke være på sheetsene. Ja. Har man mulighed for at sortere, kan man sige, dokumenterne? Hvis man nu gerne vil se alle de dokumenter, jeg har lavet, for eksempel, har man så mulighed for, ligesom, for at tage alle dem med ens navn først? Ja. Hvis man får, ja. Det er den knap her. Okay. Så går du bare ind og... Så ser jeg kun dem. Alle de her kan man sortere, og sortere alt efter, hvad man vil. Så det kan du. Man skal også lige være mærke til herovre, når jeg skal til at taste noget ind. Nu kan I se, man ser hele arket her. Det kan måske være okay, men når jeg er nået ret langt ned i arket, så kan det måske være en fordel at se, at der er noget, jeg ikke gider at se. Og der kan man gå ind og sætte denne her, og så se, at jeg ser kun dem med et. Det er fejlen ved, eller faren ved det her, det er, at I begynder at taste ind her, der er ingen koder. Så I skal lige sørge for, hvis det er, fordi I vil printe ud og kun lige se det, der er derinde, så, og sætter denne her til 1, jamen så går op her, markerer det hele, og så kan I begynde at skrive hernede. Og der står også her en tekst til, hvordan man vælger det her. Og der var også en gang illustration af det, den har jeg nok slettet, men... Det var sådan set, det foregår jo på samme måde herinde, men læg lige mærke til, nu har jeg fjernet det her, det bliver kopieret heroverfra. I skal ikke udfylde det to gange. Det, der er tastet ind her, det kommer også til at stå der. Så der er ingen grund til at dobbelttaste, ja? Når vi skal lave vores PowerPoint-presentation, skal vi også på det samme måde, når man det stå? Det bestemmer I sådan set selv, om I vil gøre alle nu af sin PowerPoint-presentation... Den er meget specifik til noget fremlæggelse af noget, og måske ikke noget, man decideret vil sende ud som en del af et projektforslag, eller et myndighedsprojekt eller noget andet. Så det er måske ikke noget, der er noget, der indgår decideret i projekteringen. Det kan selvfølgelig være noget, hvor man giver nogle data til bygherrer. Det kan være fornuftigt at give det her. Så ja, lige den der, den kan jeg ikke lige svare på. Det er op til jer selv, om I vil lade den registrere. Det kan det være, ja. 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 Altså selvfølgelig, at man kan registrere alt. Altså jeg havde også i en tidligere ark, der havde jeg modtagende filer. Det tror jeg faktisk, jeg har slettet, eller har jeg skjult det. Jeg må have slettet det. Så det kunne man selvfølgelig også bruge det her til. Man kan kopiere det her fane her, hvis det er det. Og så kan man køre det en gang, bare døbt om og kalde det modtagende filer. Så, ja, det er rigtigt. Og alle de tegninger, der er der, fordi de er jo ikke registreret herinde. Det her, det er jo, hvad I laver, og det andet kunne være sådan set modtagende filer, og det har jeg altså ikke. Hvis jeg nu gør det, at jeg lige retter tingene til, eller tilføjer en, det kan man sige, det er måske lidt bedre at sige, nu vil jeg lave et Excel-ark. Jeg vil lave et Excel-ark, som er analyse og krav, kunne jeg kalde denne her. Og datoen i dag, den er den 12. i 9. og 2019. Sådan. Og den bliver formentlig udgivet i dag. Så jeg lægger den nok op herefter. Man kan vælge her, man kan også bare skrive. Og så kan man sige, hvad så hvis jeg skriver Jens? Eller Jen? Det kunne jeg så åbenbart også godt. Nogle gange så vil den kun acceptere, at man skriver det, der er inde i denne her. Okay. Ah, så det var et dårligt eksempel. men det kan også godt være, at man siger, den bruger det jo ikke så meget. Så det kan også være, hvis... Jeg skal lige se, om... kommer et andet her, der kan kontrolsæt. Så i grunden kunne I bare skrive hvad som helst der. I behøvede ikke at bruge det her rulleskema. Og det her, det er et dokument... Og hvad er det for et dokument? Det er et regneark. Indholdstype. Og der kan det jo være svært, fordi der står altså ret meget her. Hvad er alt det her? Er det økonomi? Myndighed?
analyse. Og I kan se, det kommer ned under analyse og opmåling. Det er faktisk ret mange af de her ting. Det er jo både noget beregning, noget opmåling, noget registrering. Altså, jeg ved ikke, man kan tage bare sige, det er en overordnet gruppe, det er analyse. Jeg ved ikke, om det er... ellers må I lige ind og google, eller læse i den anden. Så de her analyse, de her ting, de er lidt svære, fordi det er nok den største gruppe af dem alle sammen. Det er denne her. Og den har jo noget at sige, og det er nok også det der i selv, selvom jeg har arbejdet med det her, så er det, jeg er sgu svært ved at finde ud af, hvor skal jeg lige lægge de her ting. Ikke? Så man må gå ind og kigge på det, fordi noget af det er jo økonomi. Ikke? Der kan også være noget økonomi, man har i det. Noget af det kunne også være myndighed og bebyggelsesprocent osv. Det har også lidt med, at vi kigger lidt på noget lokalplan og sådan noget. Så det kan altså være svært lige at finde ud af, hvor det er. Derfor har arket jo sådan set også meget godt, fordi det er der, man ligesom vil sige, at det er der, det ligger. Så... Og det er jo ikke sikkert, at andre ville have lagt det samme sted. Så nu er jeg gået ind her, og hvad er det for noget, vi arbejder med? Læg mærke til, at der står forprojekt der. Det har jeg, tilføjet af fire myndighedsfasen. Det er faktisk forkert. For myndighedsfasen, det er forprojekt af 5. Jeg har lavet en fejl, som jeg lige opdager her. Det er myndighedsfasen, vi arbejder i. Den erstatter faktisk forprojektet. Det er fordi, det hed forprojekt tidligere. Så det, jeg kan gøre, det er at sige, at jeg tager den der, og jeg klikker. Og der er et eller andet, der er gået galt. Idéoplæg, dispositions... der mangler sgu en. Det er det, jeg synes godt nok... Jeg har simpelthen skrevet det forkert sted, så det her, det er A4. Sådan der. Og så er der jo faktisk denne her, som i gamle dage hed forprojekt. Det gør den også inde i A104. Det er der nok også mange, der stadigvæk er brugmænd. Eller myndighedsprojekt, eller hvad vi kalder det. Og hovedprojektet hedder udbrudsprojekt. Ja. Altså, I må selv rette alle dem her, for det er jeg ikke. Ja, nu bruger de faser her, ikke? Udbruds... Ja, det retter I selv. Fordi hvis man får det lagt ind her rigtigt, så bliver tingene også lagt rigtigt ind her. Her, der kan I se, at jeg har skjult nogen. Det er fordi, vi skal ikke have for meget med. Men som dobbeltklikker herop, så man kan se, bum, bum, så udvider den automatisk til den største linje. Så i stedet for hele tiden at rette herinde, så når jeg har skrevet rigtig meget og siger, at jeg kan kun se halvdelen af, så går jeg bare herop, dobbeltklikker. Så udvider den til den linje, der er størst. Så er der entreprisetype, det er der ikke noget af. Så er der vidensområde. Og det er jo typisk, måske nok inden for arkitektur, kan man sige det meste af det. Men det kan også være noget andet. Versionsnummer har jeg ikke. Og så kommer der så navnet her, der hedder det. Og, og der kan det være en god idé, fordi jeg har ikke andre navne ellers. Jeg ved godt nok, at hele det der, det vil stå i projektet, helt ude rundt, der vil det stå som projektidéer. Og så har I alle undermapperne. Er I lidt med på, hvor jeg er henne? Jeg er herude. Det, der hedder sagsnavn, det er faktisk det, der står her. Så det vil stå der, og det vil sige, at det fremgår af det her, men det er en god idé også. Hvis man får gemt dokumentet et andet sted, så kan man søge det på sin computer, så finder man det. Det har vi alle sammen prøvet. Så er der noget beskrivelse og noget andet, template, tegnegrundlag osv., som man kan sige, at hvis jeg bruger en eller anden speciel template til min filer, så kan man lægge det op der.